når vi skulle. Django, have you always been alone? Det betyder ikke noget. Det passer mig fint. Den kører en halv time hver time uge for at låse stikfrakke. Så det er okay? Er det bare planer mod den danske? Vis af tilskuere. And when it started coming. Der er årgang 1900. Morgen vi kunne stå og lave optagelser, når de går ind og ud til forhandlingerne. Jeg tror, at fra nu af. På tur i 8 af landets storkredse for at levere en række minidueller. Ja, og her vil der blandt andet blive sat spot på det tema, som fylder mest i valgkampen, netop i det pågældende. Det er ikke sikkert, at det bliver så rart. Book senest den 9. september. Nej, de er super spændende og skægge. Og hvem var også med? Skorekaj? Skorekaj, hvad var det, han altid sagde?